God dag, hej og dag alle sammen, som nu følger Lavis Gaming her på sociale medier, eller SoMe, eller hvad vi kalder det. Det bliver lagt op her på Facebook og YouTube og på TikTok. Til jer, der nu følger med i, hvad jeg laver, hvad alle mine unger laver, og med unger, der mener jeg selvfølgelig alle mine spillere, som er med i Lavis Gaming. En lille announcement, eller hvad vi kalder sådan noget her. Når Lavis Gaming spiller Sommercup den 22. juni, så vil det være sidste turnering, som vi deltager i. Det vil være det, hvad skal man sige, sidste spil, der kører den dag, og det gøres, fordi at vi lukker simpelthen Lavis Gaming ned, som det man kender i dag. Grundet ændringer i mit personlige forhold her med arbejde og så videre, så har jeg valgt at tage kontakt til en anden forening, hvor vi efter sommerferien vil blive en del af trænerstaben deroppe. Det vil være mig, der skal op og være træner, og det vil være 2 af drengene fra et af holdene i dag, som følger med som træner. Alle de andre spillere har fået mulighed for at flytte med. Det håber jeg inderligt, at de alle sammen gør. Og når vi så efter sommerferien skal hen og slås videre i Fortnite-verdenen, så vil det derefter være fra næste e-sport, at vi kommer til at tørne ud. Det er en beslutning, der er taget for at styrke næste e-sport selvfølgelig. Men det er et valg, der er taget ganske enkelt, fordi jeg er bange for, grundet de ændringer, der sker hos mig arbejdsmæssigt, så vil jeg simpelthen ikke have tid til at kunne tilbyde ungerne det samme. Og det synes jeg ikke jeg kan være bekendt. Igennem næste e-sport, der får jeg mulighed for bare at være træner. Koncentrere mig om at være træner, og ikke noget andet. Der er nogle dygtige folk ansat i næste e-sport, eller ansat, de står i hvert fald for den administrative del af alle ting, og det vil være noget, der fjernes fra min ryg, og det er egentlig hovedårsagen til, at det her det vælges. Alle forældre og spillere, de fik den her nyhed at vide i går, og håber, at de alle sammen forstår, hvorfor de fik en lidt mere dybdegørende begrundelse end alle SoMe siderne her, de får. Men efter sommerferien, hvis man fortsat vil kigge med, så skal jeg forsøge at gøre, hvad jeg kan, for at vi hos næste e-sport kommer til at gøre lidt af det samme, som vi har gjort her. At vi får klippet nogle sjove ting sammen, at vi får lagt ud, hvad vi egentlig sidder og laver deroppe. Det håber jeg, at alle andre fra næste e-sport er med på, at vi skal have løftet Sydsjælland, når det kommer ned til. Og ellers så er der bare tilbage her, fra mig i hvert fald, at sige tusind tak, for at I har fulgt med. Tusind tak for opbakningen, der har været. Jeg tænker, at mine sider her, Lavis Gaming-siderne, de forbliver, som de er, og mine videoer, de bliver liggende. Og hvem ved, måske kan det være, at vi fra et lidt mere privat anliggende, måske kommer ud med noget mere en dag. Men i hvert fald, tusind tak alle sammen. Vi ses.